I Krikata Suatia sang hele familien i børnehaven. De afslørede også en mindetavle i anledning af besøget. Er vi klar? Er vi klar? 1, 2, 3 nu. Er I klar? Ja. Isabella og Josefine mødte undervejs i bygden en pige, der havde fundet en fugleunge. Så var den. Pas på, den ikke spiser, det er den bygge, ja. Ja. Skal vi give Maria tilbage til at hente fand? Fandhed? Efter en skøn dag i bygden sejlede Dannebrog videre til Nuuk. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.